Hej sammen bror her. Det der sker nu, det er at min lillebror, han har længe ventet på, at han må være med i en af mine videoer. Og det har han så endelig fået lov til den her gang, men det han ikke ved, det er at han bliver pranket. Jeg har nemlig sagt til ham, at vi skal have en challenge om, hvor vi spiser 2 chokoladeæg, så han kan gøre det hurtigst. Men det der lige er sket ved hans æg, det er at jeg har puttet et rigtigt æg ind i, som slet ikke er kogt eller noget. Så når han tykker i det, så vil han tykke i æggeskal og æggehvide og pis og lort. Og så mit æg, det er bare et ganske almindeligt marcipanæg. Hej sammen, bror her. Nu er jeg tilbage igen. Jeg har min lillebror med. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Rune. Det gør han i hvert fald. Hvad er det, vi skal nu? Vi skal spise sådan nogle chokoladeæg. Det skal vi nemlig. Vil du have lov til at vælge et æg? Jamen, det her. Vil du have det der? Ja. Okay, så. Det vi helt præcis skal, det er, at vi skal se, om vi kan spise sådan et marcipanæg hurtigst. Er du klar til det her? Egentlig ikke. Er du klar? Ja. Vi tæller ned på 3. 3, 2, 1, nu! Kom her. Du kan godt. Tyk nu. Tyk. Tyk. Hårdt. Tyk nu bare igennem. Kom nu, tyk. Ja. Det var den prank, hvor sygt du gør. Nej! Så kan du fandme lade. Min marcipanæg, det smager godt. Fuck dig! Kom lige ind i billedet her. Nå! Ja! Ja! Jeg vil gerne sige tak, fordi I gad. Jeg vil gerne sige tak, fordi I gad at kigge med. Jeg hader dig. Og så glem ikke at subscribe og give et like. Og så peace!